Så tager man sin gjordstrammer og sætter den ind på kanten af bagkantsavlen og sætter tænderne i gjorden, holder fast i et af benene og får ligesom tvunget gjorden ned til kanten af savlen. Og her der finder man gjorden ned ved gulvet, og så holder man med foden nede på gulvet. Jeg ved ikke, om I kan se. Jeg holder en fod nede på selve gjorden. Og så har man en hånd fri nu, og kan tage klampepistolen og køre den ned mod saven til underkant. Og så gentage mønsteret fra sidst, altså først rå klammer og slippe med gjordstrammer og klippe, sådan så man har plads til et ombuk på cirka 2 cm og bukke op og igen have et forholdsvis stort stykke heromme bag til, som er frit, sådan så man senere kan komme til at sætte sådan et sort stykke bundshjerting nede for at beskytte gjordene, sådan så man kan sætte det fast bagefter. Altså så man har cirka 1 cm der.